Nu skal jeg ud og gøre det, der er allermest fed. Eller næsten. Lige før det bliver rigtig fedt, så skal jeg ind og køre simulator. Jylland. Så kan man få lov til at øve sig lige, inden man kommer ud i en rigtig. Og der er så trykker altså, kan det gå galt, eller hvad? Det kan det jo godt. Man kan jo godt komme til ikke... at køre ind i noget, men det er jo heldigvis derfor, jamen, det er en simulator. Okay. Så det går jamen, det ikke helt galt. Så prøv du at hoppe op. Hold kæft, man. Nej, Jonas. Safety first. Det er specielt. Er du med, hvad jeg siger? Ja. Kan du høre mig? T4, rubber duck, har jeg tændt? Det har du. Okay. Ah, det er specielt det her, Jonas. Jeg kan ikke se, om jeg kommer udenom. Nu kørte han ham der. Hvor hurtigt må jeg køre? Kan du komme? Kom væk, din store idiot. For satan, din åndssvage bus. Kom væk. Jamen, han er en idiot, når han kører ud foran, når han kan se, at jeg kommer bravende. Nej. Det er panserne. Hurtigt væk. Er der panser bagved? Og jeg har slået fra panserne. Hold kæft, det var nemt. Kom nu! Kom nu for fanden! Nej, for satan! Ja, men det var bare en lille skilt. Satans os! Åh, det er godt kørt, det der. Hold nu kæft, bare. Chauffør number one. Jeg må lige drikke sådan en stor kaffe. Convoy! Bot-bot! Den fandme er stadig til Tyskland med at have noget bajer. Nu ligger jeg bare og laver donuts. Kæft, jeg bliver køresyg nu. Så slutter bræk mig. Satan. Men jeg er køresyg. Kiki, do you love me? Der er kraftedeme ikke nogen, der har lavet det i en lastbil. Hurtigt ind igen. Afsted. Jonas, det gik sgu da fint. Vi kan da godt komme ud og køre rigtig, rigtig vogn nu. Hvad sker der? Gør jeg fanden med nu. Hvad synes du af det? Fint. Ja. Nemt. Ja. Jeg tror, jeg er klar til at køre rigtig stor vogn nu. Ja, der er måske lige et par ting, vi kan arbejde. Jamen. Ja, der er sådan lidt med din kondning over for andre trafikanter. Da engang jeg tog kørekort, der lærte vi, når du møder en, kender, signalerer med hånden. Okay, ja. Jeg er lidt kørsyg. Men jeg tror, det er fordi, jeg drukker den der kaffe. Tror du, det er kaffen? Ellers det kan jeg måske bare... også have lidt med din kørestil at gøre, men det er jo noget, vi kan arbejde med. Så når man render rundt herude, så er det altid vigtigt lige at hilse. Prøv at se ham der makkeren, der bare står. Solbriller, hjelm, det hele det er fedt. Det gad jeg fandme godt. Jeg skal lige lære at køre lastbil først. Ej, kæft, den er høj. Prøv at se, hvor høj den er. Så hvordan gør man? Hold nu kæft. Nej. Nå, hold kæft. Jeg tror, jeg sidder fint. Nej, det er lidt for, langt til langt. Jeg kommer op til mig. For satan, inden det går galt. Kæft, det var en lille dame horn. Der er jo piger på hold, så det er godt nok. Så du sætter foden på bremsen. Så du op, Inger. Hvorfor så bliver man lige lastbilen til færre, hva'? Kan den vælte? Det kunne den godt. Hvad så? Det er mad og nuller, eller hvad? Jeg render lige ud og tager billedet med damerne. Det er fordi, jeg er jo i virkeligheden er jo superstar DJ. Ja. Så kan du bakke ned langs med kejlerne. Jeg har aldrig set nogen lastbiler, der bakker. Og jeg har jo også lært at sure. Jeg har faktisk lært at bakke med trailer, før jeg kunne gå. Hvis det her det var sådan en slags køretest, hvordan synes du så, det går? Ja, så synes jeg, at din bakken gik fint. Ja, ikke også? Den er ret du har set værre. Okay, hvis jeg kan bakke rundt her, så skal jeg have fundet en praktikplads, og så skal jeg bare være lastbilchauffør. Men jeg plejer jo at bakke meget hurtigere i min egen bil. Hold kæft, det er nemt. Det var spændende. Lad os fejre, at jeg skal være lastbilchauffør nu. Jamen, jeg skal ud og have fundet praktik nu, jo. Ja. Har du godt råd til, hvordan jeg laver en fed ansøgning til praktikstedet? Det vil være en god idé, at man har sin kørekort og sine kompetencer på plads, jo. Ja. Så jeg er sikker på, at du godt kan finde en, der det håber jeg. Vil tage dig, som du gør. Fedt. Tak. Yes! Det var dejligt! Jeg er ved at køre lastbil, så nu skal jeg bare i praktik. Kæft, jeg glæder mig! Bob, bob! Rubber dog, T4'ens gumbanan. Ha! Vi ses for fanden! Hold kæft, et fedt nummer.